Vi skal løbe over til. Nå, foran er. Og der er en der også. Vi går den vej her, hvad siger han? Ja, så. Nå, der bliver Irte fra Trolde over. Lige der under. Ej, de er lige der, de andre. Nu går vi altså også her foran. Der går vi. Nå. Ja. Går vi. Nå. Det er altså med 11 minutter, ikke? Så kan jeg lige gå efter dem.